er instruktion i at få mixer og anlæg til at fungere basis. Til at starte med, så skal man have tændt for mixer og for højtaler. Det nemmeste det er, at de fleste ting har en tændt slukknap, der hvor strømstikket går ind. Så lige ved siden af strømstikket, der er der en knap, man kan tænde. Så skulle der gerne være noget hernede, der begynder at lyse. Så er vi godt kørende. Så skal vi have tændt for højtalerne. Det vi kigger efter, det er, ideelt set, så skal de lyse på den lille lampe, der sidder der under og lyser. Man kan godt, på de fleste lamper, kan vi se, at den burde være slukket. Men det bedste, det er faktisk at tjekke her om bagved, og så finde, der hvor der er en knap, der hedder power, og få den tændt. Skulle vi gerne få, nogle gange skal det lige holdes inde. Sådan. Nu begynder det at lyse grønt, og der er ting herom, der begynder at lyse. Så er vi glade for den. Nu er tingene tændt, men der kommer sandsynligvis ingen lyd. Der kommer forhåbentlig ingen lyd. For vi vil gerne have, at alle de her fader til at starte med, står helt nede slukket. I virkeligheden før man tænder. Det er dumt, jeg ikke tjekkede det først. Men de skal være et 0, så ingenting hyler, når jeg tænder. Det første jeg så gør, det er at gå helt ud til højre, hvor der sidder en knap. Den er typisk rød. Det er min masterknap. Den kan jeg godt sætte op der omkring, hvor der står 0. På den her, det vil sige, der er et lille 0 der. På den her, der er den rigelig kraftig, så jeg kan da godt gå lidt ned, men omkring 0 skal den være sat på. Det jeg ellers har her, det hedder kanaler. Det vil sige, hver knap henad her kan styre volumen på forskellige instrumenter, jeg har sat i. Man sætter instrumenter til heroppe i toppen. Lige nu har jeg taget en mikrofon og sat den til med et XLR-stik. De ser sådan her ud. Man kan ikke rigtig sætte dem forkert i. Og sat den ned i kanal nummer 1. Typisk vil man have mikrofoner i de første. Når man har herhen et stik, der hedder line, så er det godt at putte sådan noget som klaver i. Det kan sidde der. Det vil sige, den linje af knapper, der er under klaverknappen her, de gør noget ved klaveret. Den linje af knapper, der er herunder, hernede af, de gør noget ved mikrofonen, som jeg sætter derind. Nu har jeg taget mikrofonen i hånden, den anden ende af kablet sidder her i. Det skal man også lige tjekke. Godt. Knapperne her, de påvirker i den rækkefølge, de sidder. Det vil sige, den første hvide knap, der er her, den hedder gain. Den justerer, hvor meget lyd, der kommer fra mikrofonen og ind i resten af maskinen. Hvis den her knap er slukket, så er der ingen lyd igennem. Så får vi ikke noget ud af det. Den har faktisk på de her modeller endda sådan et sweet spot nærmest markeret. Deromkring plejer det at være ret fornuftigt at sætte den. Det har de fleste ikke. Nå, den er stadigvæk i 0, og det bliver den ved med at være lang tid. Det er vigtigt, at man ikke skruer op. Det er de steder, man kan fuck noget op i virkeligheden. De knapper her, pad og HPF, prøv lige at lade dem stå uden at pille ved dem til at starte med. Lad dem være trykket ud, så de ikke gør noget. Det er næste niveau at pille ved dem. Det her er en kompressor. Start med at sætte den i 0. Det kan være en video til senere om, hvordan man gør det. Det her er en equalizer, de grønne. Sæt den pil lige op i første omgang, bare for at være sikker på, at du får hul igennem tingene. Den blå knap, den er til en monitor, som vi ikke har sluttet til lige nu, så den er lige meget. Den hvide knap er til effekter, altså rumklange og lignende. Lige nu slukker jeg den, bare for at være sikker på, at den ikke forstyrrer mig i noget. Den knap, den lader du også lige være med at pille ved lige nu. Den røde knap, det bestemmer, om lyden kommer ud af højre eller venstre højtaler. Men hvis den bare peger lige op, så har den ikke lavet ballade. Og så er det vigtigt, at på den her knap, der står der on. Hvis man ikke har tændt den knap, så kommer der ingen lyd. Så er alt andet heroppe blevet slukket for. Det er også en god panikknap. Hvis der er noget, der hyler, hvis man så slukker, så er man i hvert fald ude af, at så er der ikke noget, der larmer. Hernede, mega vigtigt, om standby-knappen er sat til eller ej. Lige nu, den skal være trykket ind. Den røde ST-knap skal være trykket ind, for at lyden bliver sendt herover til. Jeg tror faktisk ikke, den er standby. Og nu kommer det vigtigste, det sted, man kan fuck noget op. Man må ikke begynde at skrue på den der knap, uden samtidig at sørge for, at nogen taler i den her mikrofon. For så er det der, man begynder at få noget, der står og hyler og skriger. Det kan ødelægge højtalerne, og vigtigere end det, det kan ødelægge jeres trommehinder. Så sørg for, at nogen taler ind i mikrofonen, mens man langsomt skruer op for faderen. Så jeg taler her 1, 2, 1, 2, 1, 2. Skal jeg lige sørge for, at jeg har sat alt rigtigt til. Jeg har skruet op der, jeg har skruet op der, jeg har tændt der. Så nu burde jeg få et signal igennem. Og så skal man huske at finde sin egen fejl.
Hvad har Simon ikke gjort? Han har glemt at tænde herover. Der var jeg ved at lave en egen fejl. Jeg kom til at tale, og den var allerede ved at hyle. Jeg var skruet op, uden at jeg havde talt i den. Og hvis man skruer lidt for højt op her, så begynder den at sige sådan der. Og så skal man slukke. Nu tager jeg lige og skruer bare en lille smule op, så kan man, mens man taler, kan man nemlig holde øje med, at den ikke begynder at stå. Den første advarsel, man får, det er sådan, at den bliver dåseagtig og mærkelig i lyden. Så skal man rulle lidt tilbage. Nu har jeg et niveau, hvor jeg faktisk lyder helt almindeligt, som et menneske, der lyder fornuftigt. Godt. Det her, det er niveau 1 til bare at få mixeren til at køre.